Jeg vil altså sige, jeg har min lillebror med nu. 1, 2, 3. Hvad så? Det er dig. Det er dig. Og jeg er med. Hallo. Ja, det er min lillebror så. Han er med. For helvede, Alexander. Okay, vi skal lige hugge noget træ. Alexander, vent lige 2 sekunder. Chicken. No food. Hvad så? Ja. Så er vi tilbage igen. Der skete bare lige noget bug med det hele. Ja. Hvad laver du? What? En chicken. Så kan det stå et bjerg. Jeg er en chicken. Og hvis jeg vil vide, hvad vores seed er, så er det fra 1 til 9. Så det er 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Og så er det det. Så er der fandme ikke flertal. Fat det. Og prøv at skrive 2015, så finder jeg nok noget badass. Ja, det ved jeg ikke. Hvis du ikke ved, hvad badass betyder, så betyder det, at det er Det seje bliver ting. Det betyder i hvert fald fedt. bare, det er seje ting. Du så Der bare. er omkring. Jeg kan ikke lige helt huske. 3, vi har lige noget 3. Altså, husk, vi skal have en masse træ med ned, når vi går ned og miner. Ja. Jeg tror bare, den her første episode, der går vi bare ned og miner lidt. Ja. Måske lige til slutningen går. Vi skal ikke bare tage, det kan godt være, at jeg lige går. I skal bare, hvis I vil se eventyr, hvis I kun, hvis jeg havde YouTube, det har jeg jo bare ikke. Nej, for jeg har ikke givet at give ham det. Nej, men jeg kan også prøve at se, om jeg kan hvis finde. jeg havde det, og jeg også YouTube imens her, så kunne det faktisk godt være, at I også godt kunne gå over på min kanal. Men Alexander. Nej, men det er fordi mig og min storebror, vi deler kanal. Ja, så længe du er med, så er du. Nej, det er ikke en deling, det er min kanal. Ja. Men Men prøv lige at lade mig snakke. Det er min kanal. fuck you. Ja, fuck mig. Ligegyldigt. Men det er min kanal, men det er i gang. Jeg laver en jeg laver sådan en SP singleplayer. Men det kan også godt være nogle gange, at jeg er med, hvis Hvis det lyder af SP står for, så står det for spil. Ja. SP, det står for spilbane. Nej, spil. Pool. Nej. Spil popper. Nej, vent. SB. Det hedder SB. Spilpool. Og hvis I tænker på det forkortelse eller noget andet, så må I gerne skrive det til mig. Så kan jeg også, så kan det være at ændre det. Det gør jeg ikke. Det hedder SB. Fat det. Hvis I vil vide, hvilken skole det er, vi går i, Nej, det siger Alexander. Fuck dig. Vi skal ikke sige det. Ja, okay, vi går på Skovskov. Men I skal ikke lede efter. Nej, vi går i Skovskov. Men vi vil ikke sige, hvad vi ikke rigtig hedder. Vi siger ikke mere. Men det kan godt være med storebror, hvis han lige nævner navn. Hvis jeg kommer til at nævne nogle navne, så skal det skal ikke tage. Hvis han har... Nu du har allerede nævnt mit navn. Jeg har sgu ikke nævnt dit navn. Jo, du har sagt et eller andet. Du har sagt mit navn, og jeg har sagt dit navn. Har du det? Ja, du har sagt mit navn. Så har vi kommet til at sige vores navn. Fuck det, lige meget. Lige meget. I kan bare spole tilbage i videoen, hvis I vil høre, hvad det er, vi hedder. Okay, hvis I lige vil høre, hvad vi hedder, så skal jeg nok sige det. Jeg hedder Nikolaj, han hedder Alexander. Det er vores navn. Og skal vi sige, hvad vi er opkaldt efter? Nej. Nå. Det gider vi ikke, det kan de fandme selv finde ud af. Fuck det shit! Det kan de selv finde ud af. Men hvis der er nogen, der hedder Nikolaj, og hvis der er en, der hedder Alexander og Nikolaj, så er det eddermame for fedt. Så er I kraften pros. Så er I fede. Så Det må jeg så sige. Så er I så er I seje. nice, så er I nice. Men alle I andre, der ser den her video, I er også nice. Ikke? Alle er nice. Men mener du sådan en douchebag, der rundt og myrder folk? Ja, Eller men begår mindre suicide eller noget? Nej, ikke går der ikke. Så vil der godt nok ikke lige være live, men hvis sådan en psykopat, der går rundt og smider bomber efter folk, eller går rundt og smadrer folk, så hold dig væk fra min YouTube-kanal, hvis du er sådan en person. Hvad fuck snakker du om? At vi er onde, eller sådan noget. Det, Vi gider ikke haters. så laver vi aldrig mere video. Jo, vi laver stadig videoer, men vi banner der Så bare. er det kun Nej, min storebror, jeg ved ikke, der hvordan laver vi det. Så er fuck det kun min storebror, der laver det. Ikke mig. I skal bare vide, jeg har en video på, udover den her, der kommer på. Udover mig i sådan en situation. Så har jeg er også helt sådan lidt ny i faget til det her. Jeg har aldrig sådan rigtig prøvet det her før. Jeg har aldrig prøvet. Nej, det ved jeg så godt, for du er helt ny. Jeg er Min næsten. storebror, Jeg er der sådan startede med at gammel. lave det med en- Jeg har haft den her kanal i et stykke tid, jeg har bare aldrig rigtig sådan givet det at optage noget på den. Det er min storebror, der startede med at gøre det med en af hans venner, og lige pludselig så gad han Så kan han at ikke lave længere, det. men vi siger ikke navn på, hvad han hedder. Vi kan. Nej. Okay, hvis jeg lyder, han hedder sådan min ven. Det er det, jeg kalder ham. Men han gad åbenbart ikke, og så... Hvad YouTuber længere? Sikke en kæde. YouTuber Nå. længere, så jeg har næsten overtaget hans plads.
Det kan vi lige så godt se. Men Nej, han havde sin egen kanal. Og jeg spillede så til, vi fik sådan aldrig. Men nu har mig og min storebror bare lige den her kanal sammen. Ja. Selvom det er hanses, så er jeg bare med i den. Ja, det var fedt. Og Det er fedt. Nikolaj. Fedt. Luder lavkage, nej. Nikolaj, Hvad? jeg har en halv stack beetroot. Birchwood. Ja. Fedt. Okay. Jeg har lidt med en halv stack af oakwood. Det kan man godt bruge. Det kan man jo godt bruge til at bygge hus af, hvis vi skal have sådan fancy. Jeg tror hellere, jeg vil bygge det af oakwood. Men vi kan godt have det med ned, så er der også noget træ, så du kan rende rundt. Men folk... Det vigtigste, jeg vil sige, man skal have i Minecraft, når man starter, det er træ. Det er en træ, det er træ. Og så skal man have en pickaxe. Jeg ved, der er mange folk, der først bygger et sværd. Hvis du får diamanter, så lad være med at bygge et sværd som det allerførste. Byg en pickaxe, så kan du komme videre, så du begynder en giant. Vent indtil du kan få en pickaxe. Start med at bygge et jernsværd, når du Lad os nu bare sige, ham der er min ven, der ikke. Når han bygger Minecraft, ikke? Når han spiller, så bygger han altid et sværd, tror jeg. Nej, han bygger altid en pickaxe. Men hvis du ser på for eksempel gameplayers, jeg tror de starter sådan cirka altid, nej, vent, det er ikke Robin Samson. Jeg plejer at se sådan nogle YouTuber. Når de starter med at spille, så snupper de altid de der. Så er det først, de altid tager og bygger, hvis de får diamanter. Det er diamanter. Hvad? Jeg kan godt nævne nogle gode YouTuber, de skal støve på. Nu vil jeg gerne lige give. Nu vil jeg bare lige sige noget. Hvis I har nogle gode YouTuber, jeg kender. Hvis I har nogle gode YouTuber, som I synes er gode, så må I godt skrive til os. Eller hvis I selv har en kanal derude, så må I gerne skrive dem, så vil vi gerne ind og se på det. Men hvis I har to, vi kan godt lige fortælle nu. I skal søge på en, der hedder Mandiel. Han er jo mega sindssygt god. Han er god. Og så søge på nogen, der hedder Kasper Benja. Nej, de hedder Gameplayers.dk. Ja, Gameplayers.dk, så skal jeg også søge på nogen, der hedder Robin Samse. De er mega fede. Robin Samse, de er jo dansk verdensberømt, næsten. Og så skal I også... Nej, de er dansk berømte. De er sygt berømte. Så skal I også... Sygt lag. Så skal I også søge... I skal også søge på Sagi MC. Eller ny Sagi. Eller ny kanal Sagi. Det er også en... Jeg ved ikke, om det er det, han hedder, men det er i hvert fald det, der står, hvis jeg... Fordi jeg har... Eller I kan også bare gå ind og kigge i vores tingelong. I kan bare gå ind og kigge derinde og se på, hvad jeg har... Bare gå ind på min kanal, der er der sådan noget med at se, hvem jeg har haft under. Vi ved ikke så meget om, hvem vi kan. Hvis I vil vide, hvem der er den mest sygeste tryllekunstner ever, så er det Dynamo, eller Dynamo på dansk. Hvis det er, vi kan finde ud af det. Nej, jeg gider ikke lægge link til ham i beskrivelsen, det gider jeg ikke. Nej, vi siger i hvert fald... jeg vil i hvert fald bare sige, at I skal gå ind og søge på DYNAMO. Hvad? Skelet for fanden! Du skal fandme ikke stå og slå mig. Så skal I bare tjekke, hvad det er. Så skal I bare... hvis I godt vil vide det igen, så er I bare spole. I gider ikke spille på hard? Spiller jeg på hard? Spil på normal. Fedt. Okay. Men bare selvfølgelig, det kan godt være, at vi er lidt noobs sådan til... Men jeg er den bedste også til PvP. Ja, det er du. Jeg er pisse ringe til PvP, det kan jeg godt lide at sige. Jeg spiller nogle gange på Minecraft sammen med en af mine venner. Du skal ikke sige, hvad han hedder, for vi gider ikke give offentligt. Som han er mega vild til PvP. Han er mega syg god. Jeg har lært det af ham, men min storebror, han er den bedste miner. Hvis der er noget, jeg er god til, så er det bygge og et mine, men jeg er ikke så syg god til at bygge alligevel. Min ven, det er, han det eneste han vil, hvis han er inde på singleplayer, eller multiplayer, slå folk ihjel. Det er det eneste, han vil. Han vil ind på... Jeg er en blanding af min storebror og min ven. Jeg elsker at gå rundt og dræbe monster, og så miner jeg også nogle gange. Du er mest miner og mest fighter, end du er bygger. Hvordan? Og miner. Lad os bare sige, at du er en blanding med mig og Andreas. Du kan godt lide at bygge. Du kan godt lide at mine. Du kan godt lide at... Jeg ved ikke hvad, gå på eventyr. Det indgår også under, at du dræber ting. Ja, men Nikolaj, jeg kan lidt høre om selv, men det er lige meget. Altså, nej, du kan ikke høre dig selv. Der er ved at være nat. I skal ikke tage, hvis der kommer pop-up-reklamer ind på min skærm. Det er bare, det er bare nogen, der viser noget, jeg ikke gider fucking have. Men det er fordi, der er ved at være nat, så jeg bygger mig lidt svært. Jeg er ikke engang nede ved dig. Jeg har stensvær. Jeg har stentools. Og hvis jeg vil vide det, vi må godt teleportere en gang imellem, hvis vi er 700 km væk fra hinanden. Det er fordi, folket. Eller hvis man dør. Ja, folket. Det er fordi, hver eneste gang det er, jeg skriver, så kan jeg ikke se, hvad jeg skriver, men
Jeg er god til, at jeg kan... Alexander, han 1,8, det fucker hans computer op. Ja, Han vil gerne have en ny computer, men han får det garanteret ikke lige for tiden. 4, der kan zoom i der op til mig. Og hvis I ikke ved, hvad zoom det er, det er sådan, at man kan kigge bedre på ting og sådan noget. Og ved du, det eliminerer lag. Jeg kunne godt sætte det på 1,8, men så begynder mit program fuck og lag af helvede til. Ja. Så kommer der crash rapporter hele tiden. Alexander, fy for fanden, så meget må du heller ikke. Jeg tæppede lige kun. Jeg ved godt, du kun tæppede, men... Jeg har et stykke, jeg skal et stykke hjerne over. Hvad for et lag er vi på? Okay, vi er på lag 34. Og hvis vi ved, hvor man finder lag henne, så skal jeg vise jer det. Se, hvis vi ved, hvor man finder lag, det her. Den midterste her, det er Y. Det betyder lag. Og hvis du ser her, fordi jeg peger på noget, så står der stone og sådan noget herovre i hjørnet. Og her kan I se, hvor mange mobs der er i området af mig. Shit, der er egentlig... Men hvis I klikker F2, så tager I et screenshot. Eller hvis I klikker på den der... Eller hvis I klikker på den knap, der har 2 piler hver sin, der peger hver sin vej, den kan jeg gøre snart. Ja, så kan man se... Fedt, screenshot. Det måde, der er blevet opdateret, så man kan se playerens hoved. Og med Nikolaj, så er der også kommet sådan en opdatering, hvor man ikke bare er Steve, hvor man også skal være sådan en pige. Nå, hvor man er sådan en pige, der hedder Alex, åbenbart. Jeg fatter ikke, hvorfor man har kaldt en pige for Alex. Det er jo et drengenavn. Det er mig, så er Nikolaj. Nikolaj, du har også et jern. Alexander, jeg er i gang med at hugge det. Nikolaj, en pige. Her er en pige. Her er ham, der er Alex der. Det er fordi, der lagger. Det er fordi, der er gået bug i dine systemer. Derfor. Ja, og jeg hedder nogenlunde det samme som Alex. Han hedder næsten det samme som mig. Lad os bare sige, jeg hedder NABT. Og hvis I finder mig på en server, så må I rigtig gerne skrive hej. I må godt skrive hej. Eller hende. Eller hej på engelsk. Du må selv bestemme, hvad fuck du skriver. Hvis I møder os på et tidspunkt, så må I også gå ind og sige hej. Men det er fordi, nogle gange, jeg har sådan et ur. Jeg har sådan et sort ur på. Og I kan også bare lige vide, at mig sådan, vi er så på typiske mennesker. Vi kommer altid til at skifte vores skin ud, når det angår årsteder. Vi kommer sjældent til at beholde vores skin i al livet. Det er sjældent, vi kommer til at beholde vores skin. Nikolaj. Måske nogle gange forbedrer jeg mit skin en gang, hver gang jeg bliver bedre og bedre til at bruge. Så kan I lige se, hvordan det er, jeg ser ud. Nej. Det gider jeg ikke. Jeg er doven. Så annullerer. Men I kan se det, for handskerne, når nu de ser mig. Så kan jeg kan lige vise dem der, hvis det er det, du vil. Så skal vi bare vide, jeg har et mega nice skin. Se hans mega seje skin. Hvorfor vil han en træpickaxe, når jeg kan give dig en jern en? Jeg har 30 jern. Jeg har ikke noget mad. Det er sgu da heller ikke. I hvert fald ikke længere. Satans. Nå, okay. Jeg har en sapling, kan vi plante den? Det er godt, du bare til det, der vælger. Jeg har dødt. Nu kan jeg huske, det er fordi... jeg har sådan en Minecraft... Fedt, jeg fik hot type achievementet. Som det hedder... Hvad nu? Begyndernes håndbog, der man skal, hvis der er hurtigt ved at blive nat, så behøver det ikke, at man skal have et pænt hus til at starte med. Man skal bare have et hus. Man skal bare have et overlevelseshus. Sådan er reglerne inden for Minecraft, synes jeg også. At det er et, hvor der kun er 4 blocks imellem. Og så bare det dirt. Og så er det jo lavet ud af dirt. Hvorfor sætter jeg hele tiden forkert? Men hvis der er creeper i nærheden, og jeg kan se det. Så byg det hurtigt af cobblestone. Og hvis I har vinduer, du kan nogle ting, hvad I så skal. Hurtigt. Der er vinduer til for creeper, de kan se igennem, så kan de springe, selvom de kan se. Men vil I høre en sej fakta om Ghast, eller Ghast, som de hedder? Det hedder Ghast. Vil I høre en fed fakta om dem? De kan ikke se igennem glas. Og du kan vide en ting, hvad der også er. Hvis I ikke har opdaget, hvis I ikke har Minecraft, og I møder sådan en, når I har fået det eller noget, bare slå tilbage med svær på den. Ja, den skyder du tager det der, du skyder skud tilbage i hovedet af den, så får du noget, der hedder... Monster kill, eller overkill. Nej, jeg har tit på fået overkill, det er fucking fedt achievement. Det er faktisk ikke fedt achievement, det betyder bare, du kan... Hvis du dræber en monster specielt, på en specielt fed måde, og du bare lige nakker dem på 0,5. Det er underligt, så får du overkill. Jeg har engang mødt et monster endnu.
Det er jeg heller ikke. Ligesom det Jo, der- jo, jeg har mødt et skelet. Ligesom det der, som vi har set om samtidsspil. Det der med, at Robin, jeg har set en gang, hvor det var som en lokkeblok, hvor Robin fik sådan et lucky sword, som det var mega godt. Så fik han Monster Hunter med det. Nej, så fik han en overkill. Ja, hvis du får et sygt svært, så får du overkill. Det var, hvorfor mener du bare ikke nogen vejen? Du bliver ved med at gå i den. Hvor er du? Jeg er gået i mine. For helvede, Alexander. Jeg gik op der, hvor der var vand. Kul. Vi kunne nemlig godt bruge noget. Nej, du kan bare give mig halvdelen af dit kul, fordi så kan jeg nemlig lave fakler ud af. Halvdelen. Ja, halvdelen, fordi vi skal også bruge noget til at brænde. Jeg har lige smidt den omkring en masse ind. Jeg havde en hel masse. Vi er ikke nemlig... Jeg har omkring 36, 37 stykker. Ved I hvad, folk? Det eneste, man skal bruge i en mine, det er faktisk bare sticks og et crafting table. Det eneste, man skal bruge, når man er ude og mine, det er træ, hvis du er nede af mine. Og sticks. Nej, det vigtigste, det er faktisk træ. Fordi du kan faktisk lave pickaxe kun ud af træ. Du kan faktisk skaffe ressourcer bare med træ. Har du torches? Hvor mange har du? Jeg har 25. Men giv mig lige halvdelen af de, fordi jeg kan nemlig... Fordi nu så kan jeg... Eller giv mig alle de, fordi så kan jeg nemlig give dig så mange. Jeg tror ikke komme op til mig. Ja, her. Nikolaj, for fanden! Du skal ikke bruge flere til torches. Du overså nu, ja. Jeg overså det ikke, jeg var bare ikke lige i gang med at hugge det. Lige til at starte den. Har du været i den? Ups, undskyld. Ja, nå, så har Vi er ikke fighter. Nikolaj, Okay, her. Ja. Men folkens, det er fordi min storebrand har sådan en Xbox med Minecraft til. Så der spiller vi nogle gange med sådan at vi kan slå players og noget. Så spiller vi for det meste, sådan at vi ikke kan slå players, fordi det kan man nemlig slå til. Det kan man faktisk ikke. Det hedder stole på players, og det betyder det... Jo, det tror jeg faktisk godt, man kan slå fra. Men folkens, Så man kan stole på jeg players. fik et headset julegave. Så det er derfor, vi skyper. Ja, Han fik også Skype for ikke så meget, for ikke så lang tid vi siden. sidder ikke ved siden af hinanden, vi sidder og skyper. Det kan jeg nok Det gør Robin Sams også, når de spiller, de skyper. Det Så kan bruger de I- et eller andet program. Det kan I se på min store skærm. Jeg har bare et A, men jeg har tænkt, at jeg skal lade mit billede anderledes. Ja, jeg ændrer også en gang imellem. Jeg ændrer... Men nu skal I bare vide, det der med, at vi ændrer skin med et par gange, det skal I ikke tage af. Hvis jeg kommer med et helt nyt specielt skin, jeg selv har lavet, så er det jo ikke, fordi jeg ikke gider have det gamle, så er det jo, fordi jeg har forbedret det gamle. Folkens, det er fordi, hvis I kommer i Toys R Shit, jeg er Us ikke med. i Aalborg Toys R Us, og så I går hen i hvis I går i den perfekte, hvis I går i den rigtige hylde, så kan det godt være, at sådan en skumgummi diamantpenge, for sådan en har jeg. Ja, det er så snydt, du fik en. Jeg blev nødt til at købe et spil, for det er det, jeg havde nemlig havde til. Fordi jeg ikke regnede med, at I havde fået lov til at få det. Så er de åbenbart... Så havde min lillebror og min... 150. Så har min far givet den sidste 50, og det havde jeg så ikke lige regnet med. Så min far gav mig faktisk 100 kroner, og så brugte jeg... Nej, han gav mig faktisk 150 kroner, så brugte jeg 3 andre. Så er det sådan, man kan komme op, Så tror jeg. brugte jeg en 50 og en af mine 50, fordi jeg vandt en 50 på et skrabelod. Ulala. De der juleskrabbelår, hvordan kan det være, at hver år der har jeg 9 juletræer, og jeg skal bruge 10. Jeg får bare aldrig den sidste, det er sådan fucking fail. Du kan godt vide en ting, hvad der var engang. Hver eneste gang. Nej, sidste år i jul, der var det sådan, at... Ja, der byttede vi to rundt på de her skrabekalender. Ja, jeg fik et juletræ, han fik en julemand. Ellers så han havde vundet 1 million, og jeg ville have vundet 50.000. Ja, ikke? Det er så fucking cheat, alt det de gør. Fordi der er på hver tredje. I år der vandt vi næsten alle sammen 50, både for mig og min far og mor. Nikolaj, det er fordi, skal vi ikke have et dagens spørgsmål? Vi laver ikke en dagens spørgsmål, men vi laver en episode spørgsmål, mener jeg. Det er lidt ligesom en dagens spørgsmål. Der gør bare sådan, at når vi... Ja, men husk, I må også godt... Hvis vi giver jer lige spørgsmål. Hvad fik I egentlig i julegave? Er det ikke et godt nok spørgsmål nu? Har I fået julegaver i år? Ja, eller hvad fik Altså, hvad har du fået... Hvad fik du i julegave i år? Vi bor jo sammen. Jo. Alexander, bare svar mig. Som om du ikke vidste, jeg fandtes. Men, det er fordi... Nej, vi bor ikke sammen. Jo, vi bor sammen, din ged. Du er min lillebror.
har vi sagt. Men prøv at lade som om... Jeg fik også et trådløst tastatur i julegave. Det gjorde jeg også. Jeg fik også en trådløs mus. Men prøv lige at svare mig. Hvad fik du i julegave i år? Eller har du fået god julegave i år? Ja, jeg har faktisk også haft en god. Nej, du har faktisk ikke, for du har ikke fået det i 2015 endnu. Fuck dig, Nikolaj! Det er sådan en troll, der man kan lave med folk. Ja, men jeg vil godt tænke, hvis man skal holde jul, det bedste er, det er ikke at holde gaver. Det er faktisk at hygge sig med sin familie. Jeg synes det bedste efter, det er bare maden. Ja, der er meget mad der. Og bagefter, så er det pakkerne, synes jeg. Jeg synes altid pakkerne, det er det tredje bedste. Godt et dag. Nej, altså, når bliver du nede ved jernet, så kan jeg lige rende op og simpelthen skaffe noget mad. Ja, men husk, folkens. Grise, hvor er I altid sammen med familien, når nu. Vær sammen med familien, I skal ikke sidde foran jeres computer 24/7. Nej, det er fint. Vi optager, det er ikke godt. Shit, det lægger lige nu. Fuck, jeg hader det. Næste jul, at vi skal lave en jule... Jeg vil ikke love noget, men måske kommer der en julekalender for os af os. Måske gør det. Vi ved, jeg vil ikke sige, der kommer en serie kun med juleting den 24. Men hvis I ikke kan vi optager ikke den 24. Vi optager dagen inden og selv og lægger det op den 24. Og det kan godt være, vi lægger den op den 24. Det kan godt være, når vi optager, så optager vi sådan nogle på 2-3 minutter. Shit, jeg har en madbar. Er det virkelig svært at finde noget mad? Det er jeg også. Men Nikolaj, hvor lang tid har okay, hvad? Optaget I? Vi har i hvert fald sidst jeg kiggede på den, der var den fuck, hvad er det til? Der var bare rolig, folk. Der var en kvarter i, kvarter i 3. Nu er den 2 minutter over 3. Vi har optaget omkring et par 17 minutter. Vi optager en halv time og... Nej, vi optager fra 4 kvarter til 3 kvarter, sådan cirka. Der omkring. 3 kvarter, det er en halv time og et kvarter. Men ja, 2 kvarter, til jer, der ikke kan klokken. Hvis det er 4 kvarter, så er det en time. 2 kvarter er en halv time. 1 kvarter, det er 15 minutter. 2 kvarter, det er en time. 3 kvarter. En gang, Nikolaj, du hugger. Nej, okay, det snakker jeg. Hvor jeg går. Hvad? Så missede. Det var tæt på, at vi spildte et stykke jern. Fordi der lå et stykke jern midt nede på jorden. Kom nu, Seed. Jeg vil ikke dø lige nu. Det vil jeg heller ikke. Jeg har næsten ikke noget mad tilbage. Det eneste mob, jeg har mødt, det er en chicken og et menneske. Det eneste mob, jeg har mødt, det er mennesker og så skelet. Helst fik jeg ben fra det, derfor jeg gerne vil have sygt. Shit, jeg mister liv. Folk, vil I godt vide ting? Hvis de er et menneske, det er et pattedyr. Og det er fordi, jeg har et ur, som jeg fik også en julegave. Det er mega fedt. Det kan holde til 200 meter dybde. Og en blåhval, den er cirka 25-20 lang. 25-20 meters lang der omkring. Nogle af der omkring. Fordi så den her, den kan være længere end blåhval, når nu den ligger. Når nu den er i gang med at svømme nedad på toppen. Altså når den svømmer ned, så kan den svømme 200 meter ned i dybet på 0,5. Ja, på 0,5 når en blåhval, eller lidt mere. Når en blåhval, den er svømmet ned. Fuck. Jeg har ikke meget liv, jeg skal skynde mig. Hvorfor finder jeg finder meget kul? Hvilke level er du i, Nikolaj? Jeg er level 7, og jeg er lige ved at dø. Og jeg fik lige præcis madbar nok til, at jeg kan rende rundt her. Nikolaj, jeg har 1 liv. Nikolaj, det er fordi at... Hvor der er en måde at gøre det på. Kan du ikke lige gøre sådan, at vi ikke mister vores ting? Nej, det gider jeg ikke. For nu gør vi sådan her, Sander. Se så her. Nu er jeg ved at dø. Jeg har kun én. Slå mig ihjel. Ikke for noget, Nikolaj. Godt. Og så gør jeg sådan her. Og så har jeg lige fået mad. Den eneste måde, man kan overleve på. Selvom jeg kommer til at dø af det her, så er det da lige meget. Så kan jeg bare skrive skråt. Vi vil ikke bruge commands til at dø med, altså. Det er med vilje at dø. Det er det altså. Hvis I skal lave en troll med storebror, fordi han har drillet jer, fordi hvis han har slået jer ihjel eller noget, så bare skrive skråstreg KILL. Og så playerens navn, så kan du dræbe en person. Navn ind på Minecraft, og så skal du bare klikke enter. Så dræber jeg ham på 0. Så dræber jeg på 0,0. Hvor langt er du for vores hus, altså? Nej, ikke for hus, men for vores base, lige i startbasen. Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor caven er. Jeg er teleporteret. Jeg er teleporteret hen til mig. Det der. Oh shit, men okay, den her vej, der var inde og blændt.
Tag lige noget kul med. Vi kan altid godt bruge noget mere. Hvordan? Faktisk, så overlevede så meget, jeg faktisk fik level 5 tilbage, og jeg var faktisk kun level 7. Det var faktisk meget godt. Jeg fik noget XP. Ja, jeg er faktisk også, fordi jeg huggede mere, så kom jeg også level 20 her lige. Jeg lige kom til ham. Nå, okay. Og fuck, nu er jeg ved med mad. Så teleporter dig op til mig og dø. Skal jeg nok lige slå dig ihjel. Ja, så du er ikke så langt fra mig. Så bare teleporter dig op til mig. Jeg er ved at hugge huller i jern. Nej, men det er fint. Nu er jeg dør her nu. Nej, fordi jeg skal ned til dig. Fordi du er faktisk på en måde... Nej! Jeg dør. Dræb du mig lige? Det var en hurtigere måde. Jeg skal bare sige, jeg skal nok smide nogle de værste ting ud, du havde. Jeg samler bare lidt lort op, så det ikke despawner. Det er det pæneste, man kan gøre. Samle ens ting op, så det ikke despawner. Ja, nu skal du få ting. Du har lavet jernrummer. Fandt du dig tilbage der? Det er faktisk opdaget, så var du faktisk ikke så langt væk fra mig. Jeg holder bare kullet så længe. Er det i orden? Ja. Jeg havde åbenbart et stykke jern på mig. På grund af, at du er fed. Du havde ikke et stykke jern på dig. Jeg har samlet alle de jern op. Nu har jeg 29 på mig. Jo, jeg fik åbenbart et stykke. Du fik et stykke. Jeg ved ikke hvorfor. Du tog også af min XP. Jeg tog... Du burde også tage alt det XP jeg fik, da jeg døde. Jeg fik kun et XP op. Jeg kunne kun 2 levels op. Nej. Og jeg var tæt på... Nej, jeg kunne kun 1 level op, fordi jeg var fucking tæt på at komme et level mere op. Nej, du var i level 5. Jeg var level 5, næsten 6. Og jeg fik... nu er jeg level 7. Faktisk 8. Vi havde også hugget en del. Du så... Hvor er mine fakler? Jeg har dine fakler. Jeg havde 50 fakler på mig. Jeg tror faktisk kun du havde 46 indtil jeg kom. Jeg havde 50. Jamen jeg har 46, 32. Giv mig dem. Her. 46. Du er straks bedre. Jeg lægger cobblestone. Jeg har 3 stykker cobblestone. Du har også en cobblestone pickaxe. Ja, jeg har også en lort på dig. Men hvis I hurtigt vil dø, hvis I vil dø, så skal I bare skrive den her command. Nu skal jeg vise jer commanden. Jeg vil ikke bruge den, men I skal bare skrive den og klikke enter, så dør I. Nej, du kan lige, det er fint. Du kan lige vise den. Skriv den command der, og så kan du sige A, R, B. 7, og så dræber bare min lillebror, for det er det her nede. Men det er ikke det, vi gider. Det gider vi ikke. Vi gider ikke dræbe hinanden, men det kan godt være, at vi nogle gange kommer til at tage en fight. Hvis det var Pixelmon, som storebror har, så kan det godt være, at vi lige tager en fight. Hvorfor har jeg fået din lorte pickaxes? Jeg droppede dem, der han er. Hvorfor skulle jeg så have dem? Jeg dropper ikke hen til dig. Jeg dropper dem væk fra mig. Hvor langt væk er jeg lige gået fra det her sted? Nu kan jeg kende tilbage. Så skal jeg løbe dem, der får komme ind til hjernet. Ja, nu er jeg forresten. Nu er jeg fandme på vej op. Det er derfor, jeg kunne kende vejen. Jeg har næsten lige løbet. Jeg går op nu. Oh shit, vi skal faktisk ikke løbe. Så dør vi. Der er faktisk ikke særlig meget mad i nærheden af os, Alexander. Du må gerne rende ned og få fat med noget mad, hvis det du vil. Nej, det gør jeg. Det var det, jeg sagde. Du gerne måtte. Der hvor det var, du var nede i minen, der stod jeg og snakkede lidt over land. Så det var derfor, jeg ikke var nede i minen nu. Jeg fandt en chicken. 2 chickens. Men jeg fandt et æg. Så skal vi bare have wheat, og så skal vi bare have sukker. Og 3 stand mælk, så kan vi få sådan en kage. Jeg tror, jeg vil begynde at rende op her, Alexander. Så vil jeg begynde at gøre sådan noget. Men hvis I kun vil se ham der...
Det er fordi, i Robin samtidig står der en, der hedder Robin. Det kan I godt høre. Men det er fordi, hvis I kun vil have hans kanal, så skal I slå R-O-B-I-N. Så skal I bare gå ind og søge på Robin Kaja. K-A-K-A-J-A. For hans lille søster Kaja, det var på den måde, de fik den. Ja, Han lavede den sammen med sin lille søster. Det er fordi, hans lille søster, hun gad kun altså være med i en video, så gad hun ikke mere. Og så kan jeg lave videoer, men det skal I bare skrive. Shit, er det allerede nat? Ja. Okay, så vil jeg begynde at svømme. Hvor vil du svømme hen? Jeg vil svømme rundt. Jeg vil væk fra den her ø her. Der er ikke... Har jeg lige lavet en crafting table, så havde jeg en crafting table på mig. Fuck det shit. Og fodbolden. Vi må godt... Vi må godt sætte spawn på. Nej, vi må ikke sætte spawn på. Men mindre vi sover, så sætter vi jo automatisk spawn på. Jeg skal også lige lave en bud. Jeg laver lige 2. Jeg havde også lavet 2. Jeg kan faktisk lave mange. Hvor meget wood har du på dig? Jeg har en stack ikke omladet, og så en der er omladet. Fuck det lækker. Jeg tager lige en crafting table med. Vi kunne godt bruge flere crafting tables. Vi kan faktisk, jeg vil kun have en crafting table. Jeg bruger altid en crafting table, mindre jeg bruger det til at pynte op med eller noget. Ej, jeg er lige gået over verdens ende. Sådan der, så kan man ikke ud over verdens ende. Jo, jeg svømmer ud over verdens ende. Nej. Okay, jo, så bobber lige lidt blot, hvor det er. Mod... Jeg tror, at vi svømmer ud over verdens ende. Jeg fatter ikke, hvorfor der i gamle dage, folk de troede, de svømmede ud over verden, at når de sejlede ud over verdens ende. Det gav sgu da ikke en skid mening. Plup. Og det, Nu ser jeg Night Vision. I skal ikke være bange. Bare så I ved det, aldrig være nede i en ubåd. Det er fucking spooky, hvis du så jeg ikke lige pludselig ikke. Hvis så ubåden, den bare dykker og aldrig kommer op. Og lige pludselig, så går du hul i glasset. Du går sådan ting. Måske så vil det ikke være sjovt, hvis der er hej i nærheden. Og så man river sig på glas eller noget. Eller en koral. Får en kæmpe flinge i armen af glasset. Det er sgu ikke særlig sjovt. Det er kun nok blod. De er ikke så gode til at se. Hvis I svømmer lige for en hej, så skal I ikke være bange. For den kan ikke se jer. Den ser ikke så godt. I skal bare... Hvor er den måne hen? Den er derovre. Der er månen. Og I skal ikke... Ja, jeg er på vej mod et land. Hvad fuck var det? Det er, I skal være bange for. Der er en zombie. Det er at I river jer på en koral, imens der er en haj for Hop af. For den. den er mega god til at lugte. Båd. For helvede, skal jeg sgu da ikke drukne mig selv ved at hoppe i havet og så blive der. Jeg har også fundet land. Hvad? Hvor? Jeg lavede kun en båd. Væk! Okay. Nu går jeg nogle gange bukker ved mig, så jeg ikke må gå. Jeg tror næsten vi må til at logge nu. Hvorfor? Creeper! Men folkens, nu må jeg godt sige det der med, at vi skal logge ind med vores mor og far, de kommer. Nej, min far han er nemlig kommet hjem nu. Er han? Ja. Det er derfor jeg nemlig det. Kom så altså herned. Fandt det hullet hernede stopper vi. Sådan der. Hop du ned. Okay. Så det var vist alt for den her gang. Ja. Så vi gør sådan her. Vi ses. Ja. 2 sekunder. Vi ses. Adios.